Uden drivhuseffekten ville der ikke være liv på jorden, for så ville det være 33 grader koldere på jorden. Men man kan sige, at drivhuseffekten virker på samme måde som glasset i et drivhus. Når CO2 slippes ud i atmosfæren, holder drivhuseffekten på solens energi og opvarmer jorden. Hvis ikke atmosfæren holdt på varmen, ville alt vand på jorden blive til is. Drivhuseffekten har stor betydning for temperaturen på jorden. Jordens gennemsnitstemperatur er ca. 15 grader. Uden den naturlige drivhuseffekt vil jordens temperatur være ca. 33 grader koldere, og jorden vil være ubeboelig for mennesker og langt størstedelen af andre levende organismer på jorden. Så derfor er drivhuseffekten vigtig for mennesket. Temperaturstigninger betyder blandt andet, at isen smelter og vandstanden bliver større. Forskere mener, at smeltningen af isen forringer isbjørnens overlevelsesmuligheder og mange andre dyrearter, men samtidig kunne vi ikke leve uden drivhuseffekten. Hvordan kan man formindske drivhuseffekten? Man kan formindske drivhuseffekten ved at køre på cykel i stedet for bil til arbejde eller skole. Man kan også afskaffe biler og begynde at bruge busser. Eller man kan køre sammen med sine kollegaer til arbejde. Ved at gøre det, vil der være få biler. I dag er drivhuseffekten blevet forstærket af mennesker, fordi de udleder en masse drivhusgasser. En af de største menneskeskabte drivhusgasser er kuldioxid, CO2. Vi udleder CO2, når vi producerer varme og el, men det der metoder, vi altid har brugt, f.eks. kulkraft, og når vi bruger benzin og diesel til vores biler og busser. Vi bidrager også til CO2 udslip og sådan noget der, når vi køber mad og andre produkter, fordi det kræver energi at fremstille det, og så skal man også tilberede det og transportere det.